Hej hej, mit navn er Brian. Du er på Den Danske Brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg har førhen lavet en video omkring nogle forskellige ting, at sige omkring kamera. Og når jeg sidder og tænker tilbage, så øh, var den lidt længere end lang. Så jeg tænker, at jeg laver nogle små udgaver, som drejer sig om nogenlunde de samme ting, men ikke så mange ting i én video. Så er det måske lidt lettere at øh, forholde sig til. Fordi det er måske mange ting, og det, det, det er måske ikke alle, den interesserer sig Yeah. Men, men jeg vil jo bare gerne have, at folk får den hjælp, de har brug for, når de føler, at de har brug for hjælp i forhold til, hvordan skifter jeg f.eks. Øh, objektiv, som den her den handler om. Og der er en måde at gøre det på, i min optik. Og det er altså, at man holder kameraet nedad, når du skifter lens. Du stiller tingene op sådan her, ikke? Og forbereder dig med så godt du nu kan Ved at sådan lige at klikke den der af, sådan her. Og så gør du sådan her Så beskytter du dit kamerahus så meget som overhovedet muligt Og når du så er færdig Så, det er, sådan der, så den jo klar til at Snap, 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 snap nogle flere billeder, ikke? Fordi der er jo rigtig mange af de her dejlige væsener her, mennesker og andre ting og sager, der render rundt og synes, det er super smart. For eksempel inde på salgs hjemmesider, salgssider, blå avis, gul og gratis, Facebook, markedspladsen. Øh, Hvor de tænker, øh, det er da super smart, hvis jeg lige sætter min kamera ned. Jamen selvfølgelig er det Og så tager jeg lige mit objektiv af. Så har du ingen beskyttelse overhovedet til dit kamerahus. Når du ikke har beskyttelse til dit kamerahus, så er der mulighed for, at der kommer støv, der kan komme spyt, der kan komme fugt ind i dit de kamerahus. Det her, det er sådan set det, der gør, at der ikke kan komme sådan noget ind i dit kamerahus. For den er forsejlet på den rigtige måde. Når du blotter den her, ved for eksempel bare det der lille overgangsskift her, er der stadigvæk sandsynlighed for, at der kommer støv ind. Men sandsynligheden er ikke så stor, fordi du har valgt at vende øh, kameraet pegende nedad. Og når kameraet peger nedad, så kan støvet ikke så nemt komme op. Fordi det skal jo ned rundt om kameraet og op. Og det, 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 det tænker jeg, det er rimelig smart, hvis vi gjorde det på den her måde. Så passer du på dit kamera, du skal ikke have det så ofte til rensning, som i forhold til hvis du ligger det sådan her, og så trykker på den knap der drejer. Nu vil jeg ikke gøre det, fordi jeg er ikke meget for det. Jeg synes det er fjollet, og du blotter dit kamerahus, og du sørger for, at det engang skal til rensning. Jeg aner ikke, hvad rensningen koster, men jeg har egentlig heller ikke lyst til at finde ud af det, hvis jeg kan undgå det. Og den måde du kan undgå det på, Der har jeg lige fortalt. Så mit navn er Brian. Tusind tak fordi du kiggede ind. Hold den flyvende. Blå!